Vi er et par dage inde i efterårsferien. I dag er der ikke rigtig noget vind. Vi er i gang med at sejle fra Lammefjorden og ned til Holbæk. Vi har haft den smukkeste solopgang. Drengene har fisket lidt fra morgenstunden af. De var rigtig gode til at fange krabber med de rejer, de havde puttet på deres fiskestænger, så det var... det er hygge, som det plejer at være. Det er lidt synd for Klaas, for han fik en fiskestang for små 2 års tid siden, efter han havde fanget sin første fisk. Og siden han har fået sin egen fiskestang, er det simpelthen ikke lykkedes ham at fange fisk, så vi kæmper lidt, men fisken hopper jo nok på, når den på et tidspunkt har lyst. Det kunne i hvert fald snart være dejligt, at der kommer en fisk på krogen, så han ikke helt opgiver det. Så. Men en virkelig, virkelig smuk morgen. Ligge ved Kongsøer for Svej ved en DS-bøje, og vandet det har sådan set været blik siden omkring midnatstid i nat. Det er virkelig en smuk efterårsdag. Virkelig. Det er livet. Så det kan godt være, at jeg ikke fik en 4 ugers sommerferie i den svenske eller stockholmske skærgård, men det her, det er meget familie omstændigheder. Men lad være med at sige det til Dennis. Vi er en familie på 3, der har en båd, som vi elsker at sejle i. Med filosofien om, at de store oplevelser venter lige rundt om hjørnet, sejler vi ud for at møde dem. Det er tid til at tage på tur med Klan. Jeg skulle bare gøre klar til at komme hen til restaurant. Hvad var det, jeg skulle, Klaas? Ja, men det er jo også at gøre dig klar til det jo. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Vi skal jo også betale. Ja, Har du det gjort gør mor. Gør mor det? Ja, det er derhenne, tror jeg. Okay, det var et godt gæt. Lignende. Jeg tror altså ikke det der. Jeg tror det er her. Det er her. Jeg tror... Okay, mor, gør det så. Gør det, mor. Du kan jo filme det. Ja, du kan filme det, at du betaler. Her i Holbæk ligger vi godt i den gamle havn, blandt træskibe og lystbåde. Vi benytter os af havnens lækre faciliteter, og så skal vi naturligvis op og se gågaden. Jeg ved ikke, hvad det er, der gør det, men når vi er ude at sejle, får vi altid lyst til en burger, når vi kommer i land. Så vi finder et sted, der serverer gode gourmetburgere. Vi går rundt i byen på må og få og nyder det gode vejr. Sidst på dagen er vi helt flade for energi, så vi beslutter os for bare at lave pasta med kødsovs. Heldigvis har Klaas stadigvæk lidt energi, så det er ham, der klarer maden. Jamen, så er vi på vej afsted fra Holbæk af. Det er en gammel havn. Det er en super hyggelig havn. Jeg kan godt forestille mig, at der kan være fyldt godt op om sommeren, ikke? Men lige nu, der var vi jo ikke ret mange. Og det er hyggeligt herinde med de gamle træskibe og det liv der. Så nu er kursen lagt mod Orø. Der er 3,5 sømil cirka. Og fuldstændig blankt hav, så det kommer ikke til at tage særlig lang tid. Og planen er at komme derover og så få finde cyklerne frem, og så simpelthen cykle en god komme rundt på øen og se hvad der er. Og når vi har taget den ø, jamen så er vi et hak videre i vores forsøg på at nå alle danske øer. Det ved vi ikke. Det er nærmest en umulig.
Her er vi så ankommet til Orø Kirke. Orø Kirke er jo en lille økirke. Der er noget specielt ved den her kirke. Der er faktisk et gravsted, hvor der endnu ikke står en dødsdags på. Der er simpelthen en gård her på øen, hvor det er en slægtsgård, så det er jo flere slægter, der bor her. Der er simpelthen en mand, han har ikke fået sat dato på sit gravsted nu, for han er ikke afgået ved døden, men han har bare sikret sig, at han har sit gravsted. Så det er noget, man helt klart skal hen og se. Det er en lidt sjov historie. Ellers så er det her en kirke, ligesom på alle andre småøer, så nu skal vi ind og se, hvor smuk den er. På en ø er livet omkring havnen noget ganske særligt, og det er det også på Orø. Der er den helt særlige stemning, når færgen kommer i havn, og når den tager afsted igen. Selvfølgelig er det vigtigt, at en havn har gode toiletfaciliteter. Men stemningen på en havn, den kan man ikke købe sig til. Og Orø har både gode toiletfaciliteter og god stemning. Vi er så småt på vej ud af Isefjorden, på vej fra Orø til Hundested. Og er sejlet tidligere sted fra Orø for at komme til Hundested i ordentlig tid, men også for at ligesom komme ud inden bølgerne blev for store herude. Vi har modvind og selvfølgelig også bølgerne imod, så vi ligger bare og hugger i den for motor, men det er faktisk ikke slemt herinde. Selve Isefjorden, det er et fantastisk sted. Dem af jer, der har hjemme her, I er virkelig heldige. Det er super lækkert sejlvejr. Sejlvand hedder det. Der er, altså sådan som jeg siger, der er virkelig mange steder, man kan besøge her. Og det er smukt, og det er lækkert, og det er rart. Vi er i hvert fald rigtig glade for, at vi har sejlet herinde i efterårsferien. Det har virkelig været godt herinde. Dagen i dag, jamen, jeg vil næsten sige, for første gang i den her efterårsferie, er det blevet sådan lidt efterårsagtigt. Der er sådan lidt gråvejr, lidt småsnusket og egentlig ikke specielt varmt. Så nu begynder det lidt at ligne efterårsvejr, som det burde se ud. Men det går nok. Vi er ankommet til Hundested nu og ligger herinde. Samtidig med at vi kom mere ud i det fri, så kom vinden jo selvfølgelig også ligesom de havde lovet. Og op igennem randen det sidste stykke, der var der noget krabsø, så der lå vi og hugget lidt i det. Ja, vi kom der fremad stadigvæk med 4 knob. Så nu er vi herinde. Ja, der ligger vi sådan set fint. Vi skal lige have noget telt på. Og så ellers bare slappe lidt af. Hundested Havn er et sted, hvor iværksættere de kommer til. Iværksættere åbner deres egne små forretninger, sådan og ligger lige hernede på havnen. Det vil sige, har liv og har rigtig hyggeligt. Der er noget at opleve for enhver smag. Til trods for, at vi ikke kommer her i sommerferieperioden, men er her i efterårsferien, så er halvdelen af butikkerne de er faktisk stadig åbne. Så det er ikke noget med bare, at det er de 3 måneder i sommerperioden, der er liv hernede. Der er faktisk liv hernede konstant. Måske er jeg en af de lidt skøre. Det er rigtig hyggeligt, når der er havnefrode. Men når der ikke er havnefrode, så er det altså godt, at du til hvilket som helst tidspunkt lige kan komme op og få et kort, hvis du skal på toilettet. Og selvfølgelig også forsikret, at du får hængt noget på båden, så du kan bevise, at du er der. Eller du har betalt. Så jeg må ærligt indrømme, at jeg kan faktisk godt lide dem her. Men de erstatter altså ikke havnefroden.